Der er nogle undervisere, der bruger de studerendes opgavebesvarelser og lignende i e-læringssammenhæng. For eksempel ved at lægge besvarelserne ud til de andre studerende. Studerendes opgavebesvarelser vil i midlertid tit være beskyttet af ophavsretsloven. Undervisere må derfor normalt ikke uploade besvarelserne til andre studerende eller lægge dem ud på nettet, medmindre den eller de studerende, der står bag besvarelserne, giver lov. Man må dog gerne i et vist omfang citere fra opgavebesvarelserne efter ophavsretslovens regler om citat. Citatreglerne beskrives her på i jura Studerende har også ophavsret til deres indlæg i trådede diskussioner og på blogs med mere. Man må derfor heller ikke genbruge elevernes udtalelser i andre sammenhænge med mindre de giver lov, eller man kan bruge reglerne om citat. Når man webcaster undervisning, kan de studerende spille en mere eller mindre aktiv rolle. Hvis de er tilstrækkeligt aktive, kan de have rettigheder, som gør, at webcast kræver samtykke fra dem. Efter UBVA's mening kan studerende, der ikke siger noget, men blot ser passive på tilhørpladserne, IKKE forbyde, at undervisningen filmes og webcastes. Sådan må det være, selvom man eventuelt kan se den på optagelserne. Derimod må man som regel ikke webcaste studerende, der aktivt tager del i undervisningen og for eksempel deltager i diskussioner med de andre studerende eller fremlægger projekter. Og studerende, der har givet lov til webcast, kan godt bagefter trække deres samtykke tilbage så skal optagelsen fjernes fra nettet igen. Læs mere i artiklen om studerendes rettigheder her på siden. I dag har studerende mobiltelefoner og iPhones og lignende, som de kan bruge til at optage undervisningen med. Det er der mange, der kan se en fordel i. Blandt andet er der nogen, der godt kan lide at optage undervisningen, så de kan høre og gense den igen og igen, inden de skal til eksamen. Spørgsmålet er, om de må det. Svaret er, at det må de kun, hvis underviseren giver grønt lys. Og selvom underviseren har givet lov, så kræver det en særlig tilladelse fra ham eller hende, hvis den studerende også vil dele optagelsen med andre og eventuelt lægge den ud på nettet, for eksempel på en social netværkstjeneste.